Hej så. Jeg hedder Kenneth, og det her det er faktisk min første video på min YouTube-kanal. Og nu laver jeg den i dag, fordi at jeg har længe gået tænkt på at starte en YouTube-kanal med alt muligt forskelligt. Jeg har ikke noget fast tema, men i dag blev jeg så rigtig irriteret, fordi jeg fik en pakke, som jeg har bestilt den. Det er en harddisk, som jeg har bestilt på en dansk hjemmeside, der kalder sig Andersen. Hvad er det, den hedder? Andersen Butik. Andersen Butik København.dk eller andersenbutik.dk. Og det gik, jeg indrømmer, at det gik rigtig stærkt, da jeg bestilte den. Det var Black Week, og jeg skulle bruge helst en 2 terabyte harddisk. Ekstern harddisk. Og det fandt jeg så på den her side til et par 100 kroner. Plus noget forsendelse. Og den købte jeg så. Jeg skulle så have undersøgt Trustpilot først, for da jeg så fik en bekræftelse og fik et track and trace nummer, så kunne jeg se, at den blev sendt fra Kina. Så de indikerede på hjemmesiden, at de havde den på lageret, men det har de jo ikke. De modtager en ordre fra mig, og så bestiller de den, ja, måske hos Temo eller et eller andet. Så nu vil jeg pakke den her ud. Det skulle være en 2 terabyte, jeg har bestilt, men der står 10T på pakken. Så hvad er det? Prøver de at bilde mig ind, at det er 10 terabyte eller noget? Der står ikke noget på. Der står bare, at det er ekstra add-on storage for your PC. Og det kan jo betyde så meget. Så hvad er der egentlig på? Og tør jeg slutte den til computeren? For jeg har egentlig et princip med, at jeg helst ikke vil bruge ting fra Temo og Wish og alt det der. Det vil jeg ikke. Jeg vil især ikke slutte noget stik fra Temo og Wish til min computer. Men jeg er lidt nysgerrig, så det kan godt være, at jeg lige tager chancen med den her. Lad os pakke den ud og se, hvad det er. Okay. Seagate. Jamen altså Seagate, det kender man jo. Det var ret nemt og hurtigt at pakke den ud. Et stik til selve disken og USB-A. Og det skulle gerne være et USB 3. Hvis I kunne se det. Det er ikke sikkert, at I lige kunne se det. Lyset er ikke så godt her. Need to know before buying. Jamen nu har jeg købt den. Okay. This hard disk is only suitable for Windows System and XP System. Ikke til PS4 og Mac og Xbox og alt det der. Nej, men det er også fint nok. Jeg er Windows-mand. Det står godt nok på dansk, vejledningen. Ja. Og jeg tror altså, jeg tager chancen. Det kunne godt se ud som om, at det rent faktisk er. Er det nu også det? Product of China, står der. Seagate. Jeg er ikke sikker på, at det her er en Seagate-disk. Det er jeg ikke. Men det kunne man så undersøge og slå modelnummeret op og se. Ja, der står, at man skal bare slutte den til USB 3 for at få den bedste ydelse, og det er jo klart. Der er ikke noget andet. Ja, så skal vi prøve at se, hvordan den stikket passer her. Ja, nu tager jeg chancen, og så vil jeg slutte den til computeren. USB 3 skal jeg lige finde her. Og så kommer der noget lys i den.
Og hvad sker der så? Så kommer der noget kinesisk på. Kinesiske tegn. Der er noget, der står på kinesisk. Og så er det rent faktisk... Ja, det bliver I lige nødt til at se her. Jeg testede disken, og det første, det er lige før vi skulle prøve at starte forfra her. Så kan jeg vise jer disken her. Denne PC. Jeg har lige formateret den og bare kaldt den ekstern. 10 GB har jeg så skrevet. Det er jo helt forkert. Der skulle stå TB i stedet for GB. Fordi rent faktisk, så har de sendt mig en 10 terabyte disk. Jeg har prøvet at lægge noget på. Og nu vil jeg prøve at lægge... en mappe derover. Jeg har en mappe her, der hedder fodboldkampe. Nu sletter jeg lige det der. Vi har altså en helt ny formateret disk på 10 terabyte. Nu tager jeg den her fodboldkamp, og det er min søns fodboldkampe. Jeg har filmet et par stykker. Og vi kan jo lige prøve at se, hvad det fylder. Det burde ikke... Det fylder nogle gigabyte jo, fordi det er hele kamp. 11 gigabyte. Og den er tilsluttet USB 3. Det burde den jo kunne gøre. Så vi kopierer til ekstern disk. Og det jeg fik før, det var simpelthen, at der var sket en fejl i overførslen. Om det var fordi jeg åbnede et andet vindue imens, det ved jeg ikke. Men prøv lige at se her. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad er det? Simpelthen et eller andet, der har snedet sig ind på computeren her. Luk. Kanto Player. Har jeg aldrig nogensinde set før. Den kopierer godt nok, men jeg kan da godt love for, at den her... Vi skal undersøge, hvad Kanto Player er. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at gå lidt mere i dybden i det her. Jeg har aldrig nogensinde fået Kanto Player Hard Drive. Jeg har aldrig set det før. Aldrig nogensinde. Og jeg får aldrig sådan nogle pop-ups. Det program, jeg bruger her, OBD, til at optage den her skærm. Den har aldrig gjort det her. Nå. Måske følger det med, måske gør det ikke. Jeg synes, det er meget mystisk. Men den kopierer. Det gør den faktisk. Men den kører USB 3, men den kører ikke særlig hurtigt. Jeg synes godt nok, den svinger meget i hastighed. Jeg tror lige, jeg vil pause videoen, og så må vi se, om den når 100% eller om den dør. Så jeg vender lige... Jeg klipper lige en gang i videoen, og lad os så se, hvor langt den når. Der er umuligt 10 terabyte på den her. Det tror jeg simpelthen ikke på. Og en uventet fejl forhindrer mig i at kopiere filen. Hvad er det for en uventet fejl? Altså, det er jo... Ja, se. Nu kommer det her også. USB-enhed blev ikke genkendt. Og jeg tror bestemt ikke, at det er min mikrofon. Så den her... Ud. Og I kan se, det her, det er ikke en særlig stor disk. 10 terabyte, og det skulle være stabil. Og den vejer ingenting. Det er... Ja. Undersøg Trustpilot, før du handler noget. Lad være med at være lige så dum og hurtig som mig. Og så lad være med at købe noget. Altså lad være med at købe ting til din computer. Især lagringsmedier. Lad være med at købe det i Kina. Lad være med at købe det på Temu. Lad være med at købe det på Wish. Det er noget lort, og det går i stykker.
Det er i hvert fald ikke noget, jeg ville sætte min lid til med vigtig backup. Grunden til, at jeg skulle have en disk, det var jo, at jeg havde rigtig meget video og billeder fra de sidste 15 år, som jeg gerne vil lave backup af. Jeg har det i skyen, men jeg vil gerne have det fysisk, og jeg har en søn, der laver meget video og leger med effekter og hygger sig med det. Så der skulle vi også have alle hans videofiler over. Men jeg køber noget kvalitet, som jeg må give noget mere for. Det var sådan set bare det. Hvis der er noget, du kan bruge. Hvis du kan bruge det til noget, så er det jo fint. Ellers så... så ses vi i en anden video.